Og velkommen til Grevernes Golfshop. I dag har jeg noget rigtig spændende at fortælle. Vi skal nemlig have en ny omgang kaffe med greverne. Og i dag har vi en speciel gæst inviteret ind i kaffestuen her. Og det er den danske golfspiller Søren Kjeldsen. Robert og Søren kommer til at sidde her bag ved mig om lidt. Og skal sidde og hyggesnakke lidt. Og Robert har lidt spørgsmål til ham. Og vi glæder os faktisk rigtig meget til at få besøg af ham. Og vi håber, at du vil se med. Så glæd dig. Og vi ses om lidt. Hej. Velkommen til, Søren. Tak. Glad for, at du glæder dig om at være med til kaffe med greverne og finde ud af lidt om, hvordan dit liv det foregår. Og vi har lavet selvfølgelig en masse ting og sager, som vi gerne vil igennem. Vi starter lidt med at køre lidt igennem med normale spørgsmål. Så har vi lavet en ny runde. Så lukker vi af med en masse spørgsmål, som du højst sandsynligt ikke vil svare på, men vi prøver alligevel. Stil og roligt. I disse coronatider, hvad får du tiden til at gå med? Jamen altså, min hverdag er jo ikke så anderledes. Vi spiller jo heldigvis stadigvæk turneringer på Europaturen, og jeg kan jo stadigvæk træne så meget, som jeg gerne vil. Så man kan sige, at det eneste, der er sådan i mit liv, det er jo, at der er mange ting, der er blevet meget mere besværlige. Ikke? Altså, det er blevet besværligt at rejse, og du skal testes hele tiden og alt det der. Så jeg bliver jo bombarderet med e-mails hele tiden, så det bruger jeg lidt mere tid på, hvilket er røvkedeligt. Men ellers så træner jeg jo for fuld skrue. Okay. Hvad var dit første job, før du begyndte at leve golf? Ja, mit første job, det var, jeg samlede bolden op på rangen i Brønderslev. Okay. Og det gjorde jeg så i en VV-bubble. Lysegrøn. Og det, som jeg husker allermest, det var jo så, at jeg måtte godt køre ind over green også. Vi havde en chipping green. Der måtte jeg godt køre ind over. Og jeg var ikke ret gammel der. Og så skal jeg kører frem et eller andet bump, og så er jeg kommet til at sætte den i bakgear. Og så kører jeg den i bunkeren, så den sidder hen over bunkeren. Så jeg bliver nødt til at åbne døren, hoppe ud, ned i bunkeren, og så tog jeg hjem og fortalte det ikke til nogen. Og håbede på, at det ikke ville blive opdaget. Der var nogen, der opdagede noget. Det var, så jeg tror, det var muligvis min sidste dag på jobbet. Det kunne jeg forestille. At være golfspiller betyder meget, at man rejser meget rundt i verden. Hvad er det bedste, og hvad er det værste? Det bedste er, at jeg elsker at konkurrere. Elsker at konkurrere hver eneste dag. Og så at jeg samtidig får lov til at gøre det med det spil, som jeg elsker at spille. Ikke? Men jeg kan mærke de der perioder med, der har jo ikke været meget, men der har været en lille smule i corona selvfølgelig, hvor der var en periode, hvor vi ikke kunne spille. Og det første, jeg kommer til at savne, det er det der med at konkurrere. Altså, jeg har brug for at føle, at jeg er sådan i ilden på en eller anden måde. Ja. Og for at finde ud af, hvor jeg er henne. Det savner jeg lynhurtigt, men sammen jeg ikke er i det. Det værste ved det, det er... Jeg tror, hvad er det værste ved det? Jeg tror egentlig, det vil nok være sådan en typisk svar fra, når man har sin egen butik. Det er, at det er svært at lægge. Fordi der er altid et eller andet, man kan gøre anderledes eller bedre. Og det er jo også det, der er skønt ved at have sit eget, men det er også det, der gør, at det måske samtidig er svært at slå helt fra. Ja. Har der været negative konsekvenser for dig at være golfspiller? Det er klart, at dit første job var at være bolddreng, så det er måske ikke lige det vilde, men fornemmer du, at der er nogle ting, du kunne have gjort? Du kunne have været sjovere, hvis ikke du kunne godt spille? Nej, det kunne jeg faktisk ikke. Hvilken turnering var den første, du vandt? Bare som en lille knægt? Absolut. Jamen, det kan jeg ikke huske, men jeg, den første turnering, jeg har vundet, som jeg sådan virkelig, altså som jeg kan huske, og som var sådan... Det er sgu fedt, det her. Det var Hafnia Cup, som også eksisterer i dag, men under et andet navn, ikke? Jo, det er jo skiftet forsikringsselskab, så det er fint nok. Ja. Hvad var det på... Jeg vandt i Himmerland, ja. Og jeg vandt i omspil over min ærkerival, Thomas Havemann.
Og jeg holder sådan en 5 meter eller sådan noget på tredje omsvøb for at slå ham. Og Thomas han slog mig i alt, ja. Altid. Så da jeg vandt den, det var stort. Fedt. Er du nogensinde blevet disco? Eller lavet no return? Og hvorfor selvfølgelig? Ja, altså det er jeg, men jeg kan ikke lige sige... Disco eller no return? Jeg er ikke blevet disket. Det tror jeg ikke. Men jeg tror, der er nogle gange, hvor jeg ikke er mødt op. Nej, det er ikke en no-return. Det er bare... Jamen, er det ikke? En no-return, hvor du går ind ud fra banen. Kan fortælle dig om, hvad du tænker. En, jeg har gjort i Schweiz i år, et år, det var, at jeg havde spillet dårligt den første dag, og så gik jeg ned og varmede op. Og så tager man en bus ned fra rangen i Schweiz, op til første tee, og da jeg kom op til første tee, og på vej over, så kiggede jeg på min kat, og så sagde jeg, det kommer ikke til at ske. Og så gik jeg, jo. Okay, ja. Jamen, ja. Mm. Jeg ved, du har altid været meget disciplineret, og træning og skriver det i statistikker ned, og alle de ting der. Gør du stadig det? Ja. Okay. Altså lige så slavisk? Ja, det gør jeg. Og jeg gør det stadigvæk i hånden, fordi... Ej, det gør det. Jamen, det gør jeg. Ja. Okay. Udstyr. Går du op i det, eller lader du andre op? Jeg lader andre om det. Ja. Ja, det gør. Så det vil sige, teoretisk set aner du ikke, hvad du har i skafter og ting? Nej. Hvad spiller du med udstyr? Jeg spiller med Strixer. Du spiller med Strixer? Ja. Og er det hele vejen igennem? Også, du havde Cleveland Wedges i en periode? Jeg har Cleveland Wedges, jeg har Strixer i jern. Ja. Og så har jeg Callaway Driver, og jeg taler med et trævud. Og det kunne du alligevel huske? Det kan jeg huske. Og jeg har et Strixon, sådan et driving iron. Det tror jeg. Ja. Og potterne stadig? Potterne har en Odyssey. Ja. Ja. I disse masterstider, kan vi sige, der er vi jo mange, som måske tænker, at det kan ikke være fedt at komme til masters og spille. Altså, det må være lidt en beat, men kan du ikke forklare sig fra ham? Han kører op af McDonald's længe der, altså hvad foregår egentlig der? Jamen jeg tror, det ved jeg ikke, for mit vedkommende, så tror jeg, at første gang jeg kører op der er det jo, det er jo sådan lidt pearly gates for en golfspiller. Jeg mærker meget det der, sådan stolt over at lykkes at komme til det der og kvalificere mig til det. Og egentlig tror jeg, det er nok måske den følelse, der har ramt mig hver gang jeg kørt op der. Men udover det, så er det jo bare, det er bare lige så fantastisk, som man altid har drømt om, og man har glædet sig hver april til, man skulle se det på tv. Mm. Og lige pludselig være der, og heldigvis spillet, nu har jeg så spillet den 4 gange, og en gang spillede jeg godt, ikke? Super. Ja, jo. Og altså, det er bare det fedeste. Og stemning og det hele, det er bare som det er. Det er bare mega fedt. Altså det er jo, man kan sige, på mange måder er det bedste i golf, forstået med nogle fantastiske traditioner, og spillerne har meget respekt for turneringen. Turneringen er større end spilleren selv. Og så er det også, så kan man sige, så den dårlige side af det, det er jo også, at det er jo så altså ærkekonservativt, og de her regler, som er så langt ude og åndssvage, at man bare ryster på hovedet. Da jeg spillede godt der i 16, der var min datter Carla så 5 år. Mm. Og hun insisterede på, at hun ville gerne ud og se mig spille, og så det var en lang tur rundt. Ikke? Så nogle af hullerne der min familie, dem, de løftede selvfølgelig Carla op på skulderen. Og hver eneste gang det skete, så kommer der en grøn jakke og siger, at det gør man ikke på Augusta, ned med hende. Selvom hun er 5 år gammel. Altså, det er jo bare hårdt. Ja, det er hårdt. Ja. Jamen, så nu vil jeg selvfølgelig spørge, hvad gør Masters specielt, men det har du ligesom forklaret lidt på. Ja. Og så tror jeg, Masters endnu mere end nogle af de andre majors, de går meget op i historien. Ikke? Så det vil sige, de tidligere mestre, de fylder mere til Masters end til nogle af de andre majors. Ja. Så hvis du spiller i US Open, så kan det godt være, at der er en, der vandt US Open i 1972, men ja. Han er der ikke, eller et eller andet, du ser ham i hvert fald ikke. Men til Masters, der ser du rigtig meget af de der gamle mestre. Den første træningsrunde, jeg spillede på Augusta, der kom Raymond Floyd og spurgte, om han må spille et par huller med og sådan noget.
Og så de fylder mere der, og jeg tror som spiller, der gør det ekstra fedt, fordi det er selvfølgelig de her spillere, som du har set, da du var en knægt og sidder og holdt med. Ikke misundt. jeg kan selvfølgelig sige, hvad har gjort mest indtryk på dig? Nu siger vi så selvfølgelig til Masters, men ellers vil jeg sige generelt omkring de her turneringer. Hvad har gjort mest indtryk på dig som golfspiller? Altså Majors generelt, eller Majors, Masters? I hele taget, den måde, de jo, ja, i Masters. Ja. Jeg tror, det der er specielt ved Masters, det er, at alt er så gennemført. Ikke? Ja. Så jeg vil sige, en af de ting, som jeg var mest chokeret over, det var, de første to gange, jeg spillede Masters, der havde de jo den her egentlig røvkedelige range, som var lille, smal. De havde grimme net i begge sider, grimt net nede fra neden. Og så går der sådan nogle år, hvor jeg så ikke er kvalificeret, så kommer jeg så tilbage, og så går jeg over til den der range og siger, nej, det er ikke den, vi bruger mere. Hvor er rangen så? Jamen, den er lige derovre. Og så går du over til et område, som jeg slet ikke havde set før, og så kommer du over til en range, der ser ud som om, den ligger der i 100 år. Så sådan nogle ting der med, at alt er bare så gennemført. Så er det jo sådan en ting, som også er meget sjov, som der ikke er så mange andre mennesker, der ved, det er det der med, at fordi at Masters vil jo egentlig stadigvæk gerne holde det sådan rimelig intimt, tror jeg, også for deres medlemmer. Så klubhus og sådan noget, at det er jo ikke fordi, det er voldsomt stort. Så for eksempel ude i omklædningsrummet, så er der ikke omklædningsrum til alle spillere, så du deler det med en anden spiller. Okay. Hvilket er altså meget specielt, ikke? Ja, det er, ja. Så fordi typisk i hvert fald på PGA-turen, så hele det der locker room noget, det betyder meget derover. Ja. Typisk så spiser du også i locker roomet og sådan noget, ikke? Og så kommer du til Masters, og så skal du dele locker med en. Det er vildt mærkeligt. I den vildeste turnering. Ja, det er det. Ja. Hvem tror du vinder i år? Det er et godt spørgsmål. Altså det. Ja, jeg kunne godt komme med et bud. Altså, jeg synes jo, en, som jeg har sagt i flere år, som jeg går og venter på, slår igennem i forhold til majors, fordi nu har han slået igennem i forhold til almindelige turneringer, det er Patrick Cantlay. Ham er jeg kæmpe stor fan af. Spillede nogle træningsrunder med ham, og jeg synes, han er vanvittigt dygtig. Og sidst jeg så var han jo faktisk top 10 i verden. Ja. Men han har ikke vundet en major nu, men jeg tror, det er snart hans tur. Vi springer lidt videre og siger, fortryder du dit år i USA, og hvorfor valgte du at rejse ind? Fortryder det? Det gør jeg i hvert fald ikke. Jeg er sindssygt glad for det år. Det var en af de ting, som jeg altid gerne ville spille det år. Og selvom at det var et svært år for mig helt vildt, så er jeg vildt glad for, at jeg har gjort det. Altså bare det, at jeg har spillet de turneringer, jeg har. Mærket den der atmosfære. De har også en anden tilgang til det derovre. De spiller på en anden måde. Hele mentaliteten er anderledes, og grunden til, at jeg tog hjem, det var simpelthen, at da jeg kommer til halvvejs igennem sæsonen, der ved jeg faktisk, at hvis jeg holder mit kort derovre til året efter, så vil jeg ikke spille der alligevel. Okay. Og så vælger jeg at tage hjem der i slutningen af sommeren og spille resten af året på Europa. Ja, det gik jo også ganske. Ja. Du blev interviewet utallige gange, og har du nogensinde stået tilbage med følelsen af, hvorfor spurgte de ikke om det? Er der spørgsmål, du har aldrig fået stillet? Og hvad for eksempel? Jeg har i hvert fald mange gange stået i den situation, hvor jeg tænkte, hvorfor spurgte de ikke om det? Nej, men jeg tror, det som jeg måske savner, men det er jo selvfølgelig også fordi, at jeg er en kæmpe nørd, det er, at en ting, som har glædet mig meget de seneste år, det er, at for eksempel sådan en som Rory, han er jo sådan en af de første, sådan en som Brooks Koepka også i virkeligheden. Du er begyndt at få spillere nu, der rent faktisk fortæller, hvordan de har det. Hvad de måske arbejder med, eller kæmper med, eller et eller andet. Igennem så mange år har vi været vant til Tiger, som ingenting siger. Og jeg er med på, at han har sine grunde til, at han ikke har gjort det, fordi det var hver eneste ord, han sagde, det blev gradbøjet og alt muligt. Men altså, jeg synes jo, selvfølgelig fordi jeg er golfnørd, så vil jeg gerne vide, hvad foregår der? Hvad foregår der inde i dig som spiller? Når du står på det hul, eller da du laver den double bogey, hvordan oplever du egentlig det? Altså, var du ukomfortabel over det slag, eller et eller andet? Altså, så jeg kunne godt tænke mig lidt mere detaljeret, og i virkeligheden, så tror jeg måske også, at
Jeg tror, det kunne være at blive lidt mere nærværende for folk, der sidder og kigger godt for os, fordi de fleste vil blive overrasket over, at de mærkelige tanker, som de får, når de spiller, dem har vi også. Okay. Ja. Det lægger meget godt vægt på, at men spørgsmålet, du aldrig har fået stillet, er der nogen, du tænker, at det kunne du godt tænke mig at få kastet i nakken? Tro mig, det kommer så. Du er altid glad at smile og i godt humør. Nu har jeg kendt dig i mange år, og jeg kan huske, selvom jeg er markant ældre, eller lidt ældre, at som junior, så var du ikke sådan en rolig. Nu har jeg jo lidt med dine unger at gøre engang, men man kan godt se måske en snært af temperamentet, der ligger du der. Men hvad har du ændret for at... Hvor tit kaster du en kølle nu om dagen i forhold til, hvad du gjorde som nu? Altså, jeg kaster jo aldrig en kølle nu. Har du gjort det? Ja, det har jeg. Og det er rigtigt det der med, at jeg havde et vanvittigt temperament, da jeg var ung, og havde svært ved at styre det. Og altså, det var en stående joke i Brønderslev Golfklub, da jeg begyndte at komme ned i de der handicap, måske 30-20, der var det jo typisk, at når der var klubturnering, så kom jeg ofte ud med mange af de ældre damer, fordi mange af de lå lige der i handicap. Og de damer der, de gad simpelthen ikke spille med mig, fordi det gad de altså ikke at kigge på det der. Men jeg vil så sige, jeg tror jo også, nu har jeg jo været selvfølgelig i spillet i mange år, og når man på et eller andet tidspunkt som junior finder ud af, at det her, det skader mig, så begynder man jo selvfølgelig at tænke på, jamen hvad er det så, der hjælper mig? Og man kan sige, at den proces, den har jo været så lang nu, at jeg opfatter jo slet ikke mit temperament nu, fordi at jeg har trænet i det så mange år. Men altså, det er ren og skær træning. Fordi altså, fra naturens side, så er jeg helt vanvittig hysterisk. Ja, det har vi hørt historien. hvad er din yndlingshistorie at fortælle for dit golfliv? ja, det ved jeg sgu ikke. Har jeg én yndling? Ej, jeg kan jo godt lide den der med... Jeg kan jo godt lide, at jeg spiller Scandinavian Masters over på Bro Hof. Mm-hmm. Og jeg spiller med Chong Chai Jai Di. Mm-hmm. Og Chong Chai, han har altid været sådan en, som hele verden elsker. Fordi han er altid så glad, og han er altid så smilende, når han spiller osv. osv. Og det, som folk ikke ved, det er, at der er faktisk ingen spiller på turen, der brokker sig mere end Chong Chai gør. Så jeg spiller med Chong Chai oppe i Brohof, og så vi har ikke spillet mere end to huller, så siger han, "Oh, sorry, this week, me, you, no chance." Så siger jeg, hvad snakker du om? Og kostolor. You short hitter, me short hitter, no chance. Big hitter, this week, happy. Og jeg siger, ej, Tom Chuck, lad nu være. Du lavede birdie på sidste hul, og jeg har også fået en god start og sådan noget. Lad os nu, ja, big hitter, happy, bomber, happy. Og så går det så, og han bliver ved med at brokse. Og vi spiller begge to godt. Så efter en 6-7 hul, så siger jeg, Tom Chuck, how did you play here last year? Og jeg vidste nemlig godt, at han havde vundet turneringen på samme bane. Åh, oh, det siger different. Så det var det. Det er mindre. Ja. Den underligste oplevelse, du har haft på en golfbane? Underligste? Underligste? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg kan ikke lige komme i tanke om nogen underlige. Jeg har nogle... Ja, underlig. Den skal jeg lige have lov til lige at tænke over. Vi kaster den. Ja, er du overtroisk? Her mener jeg, kan du ikke spille med nummer 7, eller har du en mærke i bagen? Går du i dame under tøjen? Undskyld, den vil jeg godt ikke komme ud med. Ja, det er rigtigt. Det er jo ikke på grund af overtro. jeg er faktisk overhovedet ikke overtroisk. Det er jeg simpelthen. Men det tror jeg også igen fra starten, der tror jeg, at jeg nåede heldigvis lige et klart øjeblik at tænke, hvis man først går ned ad den glidebane der, så kan det udvikle sig. Og jeg glemmer faktisk aldrig, jeg tror ikke, jeg var ikke så gammel der, da jeg læste Kenneth Carlsen, vores tidligere tennisspiller, hans bog, hvor jeg tænkte, shit mand, der var altså en, hvor det løb løbsøj. Og så det prøvede jeg at undgå for en mere pris. Hvad som er det, du ikke? Har du nogen, du laver inde? Nej. Okay. Mm. Dubai Duty Free Eyes Open i 2015. Omspil. Mm. Hvor tæt er den på at ryge udenom? ja,
men jeg vil sige, det var helt sygt, at den gik i, ikke? Altså, det var det, jo, fordi det var, altså, den var jo både pullet og slået hårdt. Og altså, der var alt muligt. Det, som jeg var vild ved, det var jo, at rent faktisk for at komme i omspil, der slår jeg jo så faktisk det modsatte pot, ja. Som også er hele vejen rundt, ja. Man kommer ind. Ja. Ja. Så. Jeg er faktisk, det er ikke så langt, så kigger jeg lige igennem igen. Wow, jamen, jeg er stadigvæk spændt på, om den går i, når jeg ser det. Nå, nu har vi været lidt ting igennem, så nu prøver vi at køre en lynrunde. Ja. Og det er sådan lidt for, hvordan man ved, spændt af, så man ikke snakker så meget, bare kommer op med nogle svar. Hvem var din første sponsor? Det var Hammerumdøren. Hvad gør dig glad? Min familie. Hvad er din yndlingsvåben i banen? Det er min 60 grader switch. Fortryder du nogensinde, at du blev golfspiller? Den har man ligesom så. Nej. Har du nogensinde ødelagt et jern i vrede? Den har du også svaret på. Masser. Hvor mange hole in ones? 6, tror jeg. Statistikmand er du ikke, du tror? Ja, men altså lige den der med hole in one, der synes jeg, det er sådan... Ja, altså, jeg er jo vildt glad for mine hole in ones, men det er som om, den er så meget held også, mm-hmm. at den er ikke rigtig i min statistikkategori. Hvor mange trippelbog stemmer, hvad er din statistik? det kan jeg sige, selvom jeg har den ikke lige... Hvad er din livret? Min livret, det er sushi. Hvad er din hobby ud over golf? Når man skal tænke over det, så har man det. hobby ud over golf? Ja, men når jeg skal tænke over det, så... Altså, jeg har jo ikke ret meget, altså... Jeg elsker godt. Hvor mange timer træner du om ugen? Der mener jeg selvfølgelig fra rundt og alt, hvad du har med at gøre. Ja, altså det varierer jo meget. Altså det varierer helt vildt meget, hvor jeg lige sådan er henne. Altså i perioder, så føler jeg, at jeg godt måske kan lade det være lidt, og så ikke træne så meget. Så er perioder, hvor jeg er meget sådan slavisk, når jeg er hjemme, træner fra 8 til 5. Det gjorde jeg jo et meget der i 2015-2016, hvor jeg spillede rigtig godt. Ja. Der var det 8 til 5 hver dag. Og, men jeg vil sige, ligesom alt andet, når det handler om golf, jamen så er det flydende, og det bevæger sig, og det er forskelligt, hvad man lige har brug for. Ah, den er den, du tager spørgsmål lige ved. Altså, ud over mig. Mm. Bliver du så en autograf for andre, der er pro-golfspillere? Ja, det har jeg da gjort. Ja. Altså, for eksempel typisk til Masters, ikke? Ja. Hvor så vil jeg gerne have nogen til at skrive på de der flag, som man får, ikke? Ja. Den bedste, jeg har i virkeligheden, synes jeg. Ja, det er ud over min. Ja, ud over min. Og det er jo egentlig ikke, fordi han er en god spiller, men det er Chris Wood, mm-hmm. som jo er 2 meter høj. Og så spiller vi Masters, og så på et tidspunkt, så beder jeg ham om en autograf, og så finder jeg ud af, at han bare har skrevet BFG, som er Big Friendly Giant. Det synes jeg er vildt fedt. Ah, det er sgu da fedt. Det er fedt. Ja. Ser du dig selv på TV efter turneringer? Ind til og med Saudi, ja. Og så fra nu af, nej. Så der var et eller andet, der åbenbart, der ikke var helt. Jamen, det duer ikke. Altså, og jeg har oplevet det så mange gange, og det irriterer mig så meget, at jeg igen kiggede Saudi igennem, fordi det duer ikke for mig at kigge på TV. Fordi jo mere jeg kigger, jo mere bevidst bliver jeg, og jo mere bevidst jeg bliver, jo mere ødelægger det min fornemmelse af, hvad der foregår. Så det vil sige, hvis fornemmelsen var super god i Saudi, og jeg slog faktisk nogle fantastisk gode slag i Saudi, når jeg så ser dem på TV bagefter, så tænker jeg, Okay. Og så det, du synes, det, det går ikke. Ja. Og sjovt nok, så spillede jeg faktisk godt et par runder på Valderrama sidste år, og så endte jeg med at sidde og se en halv time efter anden eller tredje runde, og spillede som sæk kartofler den efter. Okay. Så det er slut. Tager du selfies med andre spillere? Udover mig igen, jeg ved godt, den er speciel. Ikke med andre golfspillere. Nej, jeg ved ikke, hvad du ønsker med andre spillere. Hvem er din største idol? Ikke godt spiller. Ikke godt. Også golf, altså, hvis det er det, der er det største. Jeg gad godt være Messi en dag. Messi? Ja. Okay, hold. Eller Federer. Nå, ja. Okay. Hvilken major vil du gerne vinde? Ja, jeg er med på, at du gerne vil vinde. Altså, men i hvert fald ikke er den... Jeg vil helst vinde Masters. Helst Masters. Ja. Har du nogensinde tabt til din sønner i golf? Ja. Hvis ja, som det står, vil du dem vinde? Aldrig. Nej, det er sindssygt.
Jeg var da helt nede over. Har du tabt til Karla også? Nej, ikke endnu. Nej, det er sagt. Jeg har ikke tabt til Mads endnu. Men nej, det er tæt på nu. Ja, det er. Det sker snart. Ja, der går ikke endnu. Hvem synes du, der er den bedste golfspiller i verden? Det er Rory. Rory. Og hvis du tager all time? Tak. Ej, det passer ikke. Jeg vil stadig sige, at Jack han er stadig den bedste. Tak for det. Ja. Der skal jeg ikke høre på den. Hvad var størst for dig at vinde individuelt eller VM sammen med Torbjørn? Altså én turnering? Din største, altså der... Ja, ja, men det, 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 det kan jeg ikke sammenligne sådan. Altså, nej, jeg er sindssygt glad for at have begge to. Ja, altså det var ekstra fedt selvfølgelig at prøve at vinde sammen med en. Men, men jeg kunne ikke vælge mellem dem. Så. Nej. Det der virker godt, det er sådan lidt utopi og sådan noget at tænke på. Men når du indstiller karrieren som golfspiller, ja, er der så noget, du siger, det er fandme det, jeg gerne vil? Jeg skal stå på ski. Stå på ski? Ja. Helt sindssygt meget. Jeg glæder mig så meget. Ja. Men det er okay. Ja, men tænker du sådan en job? Nej, for fanden, jeg tror på... Nej, men det er bare, altså, jeg gad virkelig godt stå på ski, og jeg tør ikke, fordi at jeg har aldrig... Jeg har været afsted måske 3 gange i mit liv, så jeg er selvfølgelig handicap 54 som skiløber. Men jeg vil vildt gerne, og jeg glæder mig sindssygt til, at jeg ikke skal tænke på, at hvis jeg brækker benet, så er det okay. Når det nu sker, så tager jeg alt andet. Hvad er din plan for i år? Min plan for i år, det er at komme til at lave virkelig mange birdies. Virkelig mange birdies? Mm. Det lyder lidt som min dreng. Godt. Er du kommet i tanke om... Det er underligste. Det mest underligste. Altså, har der været en stalker, der kom løbende nøgen helt over banen, eller et eller andet sindssygt? Ej, okay, jeg har en underlig. Okay, så jeg spiller US Open-kvalifikation på Walton Heath, lige syd for London. Og min caddy, han har været dernede dagen inden for at gå banen. Og han var meget sådan en ekscentrisk ældre mand fra Zimbabwe, og meget snaksagelig. Så han ender med at møde en lokal, og de går og snakker lidt, og det er alt sammen fint. Og jeg kommer så dernede dagen efter og spiller godt til kvalifikationen. Kommer igennem, så jeg kvalificerer mig til US Open der på den der Pinehurst, hvor Michael Campbell vinder. Nå. Men mens jeg spiller kvalifikationen, der møder jeg så den her gut, en lille gut, som kommer og siger hej, og han følger mig og er med alle 36 huller, hvor jeg kvalificerer mig, og han virker okay. Han hedder Neil, tror jeg. Og det er altså fint nok, og da vi er færdige, så vil han virkelig gerne snakke, altså som vi virkelig gerne snakke. Og det er jo ligesom sådan, vi har spillet 36 huller, vi vil gerne videre, men Neil har virkelig gerne snakke. Nå, fint nok, okay. Og så spiller jeg 2 uger senere, så spiller jeg så træningsrunde over på Pinehurst. Og så står jeg på den bagerste del af tiden, der selvfølgelig står og venter på et hul. Og der er sådan et stort reklameskilt om bagved, som der jo typisk er. Og så lige pludselig, så kommer Niels hoved op sådan her. Og så siger han, hello, Søren. Og så jeg bliver bare sådan lidt. Og så udvikler det sig derfra. Så har han en bibel med til mig, og han har alle mulige skrifter, jeg skal læse. Og Gud, han er med mig den uge, hvis jeg er i tvivl. Og så jeg kan bare slappe af, fordi han er i kontakt, og det bliver skide godt. Og det ender så med, at han er der så hele ugen, og så de efterfølgende år, så får han fat i mit telefonnummer og ringer til mig, inden jeg skal spille den der US Open-kvalifikation på Walton Heath, som jeg var hvert år. Så det var min første sådan for alvor stalker, jeg havde der. Den var sæt, den der. Ja, meget sæt. Eksisterer han endnu, vil du det? Han eksisterer nu, ja. Fordi jeg indimellem så hører jeg fra andre medlemmer, at han stadigvæk er dernede og spukker lidt rundt der. Vi er nået til hende. Er der noget, du gerne vil spørge om, som du gerne vil vide? Nej, altså jeg ved jo, du har alle svarene, så jeg kan jo altid komme til dig. Tak, fordi du er derfor.